Hej alle sammen og velkommen til Bæk til min kanal, og hjertelig velkommen til denne her video. Weekend-vlog. Jeg sidder her lørdag, og i går fredag var vi til Vikingsbøl. Jeg ved ikke, om jeg fik filmet så meget. Jeg har taget lidt billeder og lidt videoer, men jeg var egentlig bare lige... Ja, undskyld, der kørte lige et... noget meget lidt trafik igennem. Så... men i hvert fald så... tænker jeg bare, det bliver sådan en weekendvlog. Jeg filmede som sagt lidt clips, eller det var faktisk min kæreste, der gjorde det. Jeg tog lidt billeder, så dem kan jeg lige indsætte, men ellers så var jeg ellers bare træt og prøvede at nyde det lidt og slappede lidt af. Det var egentlig meningen, jeg ville have lavet en vlog i går, men jeg fik også lidt sådan stress af, at jeg skulle hjem fra arbejde og sådan noget, så jeg ved ikke, hvor meget det blev til i går, men jeg tænker bare, at jeg vil fortsætte den her i weekenden. Ja. Yeah.